Nej, men jeg hedder slaveri, pest og verdenskrig, ikke? Vi havde ikke alle de stoffer. Nej, men jeg havde heller ikke ren vand, stemmeret til kvinder eller ambulancer, vel? Vi havde ikke nogen Sidney Lee. Okay, du vinder. Jeg kan ikke stikke den der. Jeg er ikke klar på det. Men det gælder jo for historie, som det gælder for alt andet. Det er kun de mærkelige ting, der bliver siddende i hovedet på mig. Som for eksempel, at der under 1. verdenskrig var en bavian ved navn Jackie, der blev menig i den sydafrikanske hær. Og jeg sværger, det er en af dem, jeg har researchet allermest på, fordi jeg selv sad og tænkte, ej hva? Den er god nok, der var en menig ved navn Albert Marr, som havde en kælebavian. Hvorfor han havde den, hvad han brugte den til, og hvorfor han ikke lige kunne være den i nogle måneder, det lader jeg være op til en enkelt. Men han havde en kælebavian ved navn Jackie, som han så tog med, da han blev indkaldt til militæret. Og først blev bavian Jackie den ligesom maskot for kompaniet. Og så på et tidspunkt, der er der åbenbart nogen, der tænkte, den kan lige så godt gøre gavn. Så bavianen Jackie fik en lille skræddersyd uniform, officielle papirer, løn. Den fik opgaver, den lærte at gøre honnør, når der gik en overordnet forbi. Det er også meget smart for en abe, den har hænder i alle fire hjørner, så selv hvis den står og roder med noget, så kan den lige, hey. Den var med i kamp. Den blev såret i Belgien i 1918 og måtte have amputeret det ene ben, fordi der var gået en granat af i nærheden af den. Ikke? 26. april 1919 bliver bavianen Jackie hjemsendt. Med tre blå vinkler for 3 års tjeneste. En guldstribe for at være blevet såret i kamp. Officielle hjemsendelsespapirer. Officiel militær pension. En tapperhedsmedalje. Forfremmet til korporal. En hver, der efterfølgende har gjort tjeneste i den sydafrikanske hær og kommet hjem med en rang, der er lavere end korporal, skal nok tænke sig grundigt om. Men det er skide smartere af dyr i hæren, ikke? Det er god psykologisk krigsførelse. Prøv at forestille jer, hvordan det må sejke dem, der ligger over i den anden skyttegrav og holder øje igennem og kigger den her. Du Claus, det er altså lidt som om, de ikke tager os alvorligt derovre. Jeg siger det sådan. Jeg kan se en giraf, der stikker op af skyttegraven. Det her. Svær på, at det var et næbdyr, der smed den granat der lige før. Ja, der er dogndyr, der flygter derovre, men det kan vi kigge på i morgen. Der er ikke. Jeg er bare personligt glad for, at Line Baun Danielsen ikke var krigskorrespondent dengang. Jeg tror, hun var blevet forvirret. Hvad er det så? Er det så lille nære? Nej, okay, hvad kalder de? Hvad hedder de små nære, men de røde momser? Der... Kan I ikke huske det? Da hun stod på landstækkende TV, pegede på nære og sagde, er det en abe? Det skal hun ikke have lov at glemme. En anden historisk kendsgerning. Hitler havde kun én testikel. Og skal vi ikke være meget glade for det, i virkeligheden? Det er jo testiklerne, som... Ja, så viser jeg lige, hvor de sidder, i tilfælde af, at nogen af jer skulle være i tvivl. Godt, jeg ikke laver det her show om 20 år. Det er jo testiklerne, der er... Men jeg er glad for, at han kun havde en. Det er jo testiklerne, der producerer testosteron, som er det stof, der gør mænd aggressive. Forestil jer, at han havde haft begge to. 12 millioner jøder døde, ikke? Eller også var han bare selv død. Jeg har set nogle af de gamle optagelser med ham. Han lignede seriøst en, der er lige ved at omkomme af ren og skær vrede, ikke? Vi har mødt de jødensvejne hundbring! Jeg tror, hvis hans testosteronniveau havde været dobbelt så højt, så havde han sikkert bare sagt... Et andet historisk faktum. Hvis en kvinde i det gamle Grækenland overværede så meget som én olympisk disciplin, så blev hun henrettet. Dengang ville mændene gerne have sporten for sig selv, åbenbart. Der er så meget, kvinder ikke forstår. Jamen, der er nogle historikere, der mener, at årsagen til det, det er, at det i en længere periode kun var tilladt for mænd at deltage i OL, hvilket faktisk er unfair, fordi oprindeligt blev det stiftet af kvinder, ikke? Men det var kun tilladt for mænd, og de skulle så være nøgne. For at man kunne se, at det var mænd, eller I don't know. Men når jeg hører sådan noget, så klik, så kan jeg kun tænke på én ting. Hvem fanden har lyst til at se nøgen atletik? Hvem har lyst til at se svedende græske mænd hoppe rundt og lave kuglestød? Og... Hvem har lyst til at dyrke atletiknøgen? Hækkeløb? Ej, så er der altså ikke nok lige nøjagtigt at springe over den der bump. Der skal sikkerhedsafstand på. Nøje afmålt efter lokaltemperaturen den pågældende dag. Brydning, behøver jeg overhovedet sige noget. Længdespring, igen, nej tak. Har I set, hvordan de lander? Det er altså en sejr med blandede følelser, ikke? Ja, yeah, jeg vandt!
Nu går jeg lige ud og tømmer røven for krus, og så kommer jeg. Men... Tillykke, Artemis. Her er din medalje og et gavekort til en tarmskyldning. Men til dato kan jeg ikke forstå, hvorfor vi har et homo-OL. Og hør godt efter nu, hvad jeg siger, ikke bare hvad jeg snakker om, fordi det her er ikke gay-bashing. Nej, nej, tværtimod, jeg kampagnerer for deres rettigheder. Jeg har kendt utrolig mange homoseksuelle, fordi jeg har arbejdet i luftfartsselskabet. Og det, de alle sammen siger, det er, det vi allerhelst vil, det er at blive behandlet og betragtet som alle andre. Og skal vi ikke være enige om, det er fint med os? Men hvorfor skal deres atletiske præstationer så bedømmes ud fra en separat skala? Jeg forstår det ikke. Jeg gider ikke se det, fordi niveauet er jo generelt lidt lavere til homo-OL end til det almindelige. Undtagen i kvindernes håndbold, hvor niveauet er nøjagtigt det samme. Men jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke komme i tanke om en eneste idrætsgren, hvor det er et handicap at være homoseksuel. Det er jo pælesædning, jo, men det er ikke noget af disse penge. Men jeg gider ikke se det netop, fordi præstationerne er lidt dårligere. Jeg vil gerne se handicap-OL, til trods for, at deres præstationer er markant dårligere, fordi det er jo de sejeste mennesker i verden. Det er jo folk, der trodser de sygeste odds. Det er jo folk, der siger, jeg kan sagtens gennemføre en triathlon, selvom jeg mangler den ene halvdel af kroppen, og den anden halvdel af spastisk lammet og spejlvendt. Sagtens. Det vil jeg gerne se. Han må gerne være en måned om det. Jeg skal nok klappe, når han slæber sit korpus ind over mållinjen. Det er de sejeste mennesker i verden. Og der er jo til handicap-OL. Der er jo sådan en komité, der skal stå og bedømme, om du nu er handicappet nok. Jamen, det er jo kun fair. Ellers vil vi jo risikere en startopstilling til 100 meter, hvor der står en døv mand i perfekt fysisk form. Med sådan en overkrop på et skateboard med sådan to strygejagt. Og en tredje deltager, som bare er et hoved. Og den døve mand kigger på den og tænker, jeg burde have gode chancer i dag. Så længe jeg husker at kigge på manden med dartpistolen. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, om der til homo-OL er en lignende komité, der skal stå og bedømme, om du nu er gay nok. Hvad kan du? Jeg var engang med til sådan en circle jerk i saunaen, da jeg gik på højskole. Det er ikke helt nok, vel? Må jeg høre teksten til I Will Survive? Nej. Kan du lige bare være Streisand? Nej. Griner du Will and Grace? Nej. Så fuck hen til det almindelige OL. Du er flagrende heto. Men der må uvilkårligt opstå nogle sjove situationer til homo-OL, ikke? Mand, der kommer der i stramt rødt trikot med nas på hænderne, siger, er det her, der er gymnastik? Yes. Sådan. Så går I lige ud og klæder om. Men det vil jo kun give mening at have et homo-OL, hvis de bliver forment adgang til det almindelige OL, hvad de gudskelov ikke gør. Men hvis de gjorde, så ville det være lidt skægt. Og så ville det give mening. Det ville være sjovt, hvis der stod sådan en lille mand og sagde, nej, Frederik Fetterlein, du kommer ikke ind her. Hvad snakker du om, men jeg vælter mig i damer. Ja, ja, men du er allermest forelsket i dig selv, ikke? Men prøv at det er OL, jeg hverken kan eller vil være med. Jeg er jo professionel for helvede. Seriøst? Lov mig en ting, hvis jeg nogensinde møder Frederik Fetterlein, ikke? Spørg ham, hvad han laver. Og når han så siger, jeg spiller tennis. Så skal jeg sige, sejt, stang eller standard. Og så lyder lidt skuffet, når det ikke er stangtennis. Åh, oh, okay, altså. Det ser mig ikke så meget. Men mit favorithistoriske faktum, og det nu, det bliver lidt mere ulækkert, end det var i første halvdel. Jeg digter ikke virkeligheden, jeg formidler den bare. I må ikke, don't kill the messenger. Den tidligst kendte form for svangerskabsforbyggelse, den tidligst kendte form for prævention, stammer fra Egypten ca. 2000 før Kristi fødsel, og var krokodillelort. Jo. Så gjorde man lige det, at man efter en samleje lige tog noget krokodillelort, så lige ind i hulrummet på damen, som sådan en slags sæddræbende lort. To spørgsmål popper ind i hovedet på mig. Et, hvor mange andre metoder har man været igennem? Før man nåede dertil. Hvor mange forskellige substanser har man skovlet ind i kvinders underliv, inden man har gået i gang med krybdyrsfækalier? Man må formode, at de startede en lidt mere appetitlig ende af spektret, ikke? Og har stået der, du Ramses kagecreme virker heller ikke, nej. Nej, det bliver bebsen bare tyk og lidt klistret af, ja. Hvidvin virker ikke, ahornsiv virker ikke, eukalyptusblad virker ikke, honning virker. Hvad mangler vi efterhånden? Så har der stået en mand lidt over hjørnet og sagt, hvad med puder? Det er da bedre end babyer. Og spørgsmål nummer to.
præcis, hvor opsat skal man være på ikke at få børn, før man griber til den fremgangsmåde? Nu vil jeg har da mødt kvinder, som ikke umiddelbart var interesseret i forplantning. Men hvis alternativet var en fjamsfuld reptilfæses, så burde man da kunne svinge sig op til lige at sige, gucci, gucci, gucci. Og en ting er manden, han skal sådan set bare gøre sig færdig, ud og hente noget lort, og så bare, sådan, tager du opvasken, jeg går ud og vasker nallerne, ikke? Men kvinden, når han står foran hende med en håndfuld dampende, frisk nilkrokodillepølle, hvad får hende til at stikke to fingre ind, lukke op og sige, sørg for at komme godt ind i alle krogene, Mark? Jeg kan se to mulige forklaringer. Jeg kan se to mulige forklaringer. Enten så er det de børn, hun har i forvejen, der får hende til at sige, aldrig igen! Jeg mener, hvis Susan K.'s mor hellere vil sætte sig i split oven på en møding, end at følge op på den fiasko, så er jeg da fuld af forståelse. Men det kan også være et spørgsmål om den, altså, den mand, hun ligesom har valgt at parre sig med. Hvad hedder du dig, der sidder her? Hvad? Anne-Sophie. Anna-Sophie. Okay. Hvis du nu forestiller dig, at du ikke havde den pæne mand, der sidder ved siden af dig, ikke? Og du vågnede op på søndag med verdenshistoriens ondeste tequila-tømmermænd. Og en lummert grinende Karl Marm Møller ved siden af. Han bare kiggede på dig og sagde, gjorde det godt i kud. Så ville jeg da godt kunne forstå, hvis du valgte ligesom at polstre din livmoder med gødning for at gøre dit vaginale miljø lidt mere appetitligt end som så. Både fordi de gener for alt i verden skal stoppe sig, fordi du så har bevist, at der ikke er nogen grænser for, hvad du vil proppe op i fødekanalen, ikke? Men hvis jeg prøver at vende den situation om og forestiller mig, at jeg vågnede op ved siden af Annie Fønsby. Er du sindssyg, jeg vil give meget for en pose lort? Jamen, jeg vil tomle hele vejen til Egypten, håndfodre den største krokodille, jeg kunne finde med afføringspiller, stå klar bagved den med en lille plastikpose, tomle hele vejen hjem igen, hvilket ikke bliver nemmere, at man mangler den ene hånd og har en pose lort den anden. Og hyre en dværg til at kravle helt ind i Annie's Den of Destruction og plaster væggene godt til, komme ud og sige, hvorfor gjorde du det, og skyde mig i hovedet. Og jeg er bare så inderligt glad for, at vi har fundet på andre metoder siden, ikke? Her tænker jeg især på nogle af de lidt yngre drenge, sådan nogle som dig, Daniel. Hvad hedder du, der sidder ved siden af? Jonathan, hvor gammel er du? 17. Du er lige i den periode. Du risikerer at få en pige med hjem. I ligger og piller lidt der. Hun siger, ikke uden beskyttelse, og hun har ikke noget, du har ikke noget. Og du skal ned i en taxa, ned til 7-Eleven og købe kondomer, og taxaen skal holde og vente. Det er pinligt nok. Det ville da være meget mere akavet, hvis du skulle stå nede i 7-Eleven og sige, har I noget, har den skidt, krokodillen? Ikke nu? Okay, jeg venter, jeg venter. Kan jeg få et pølseordentlig mand, så? Sidde der i taxaen på vej tilbage til pigens lejlighed med lun lort i inderlommen. Og taxachaufføren sidder der. Er du også taxachauffør? Twisted, baby.